3, 2. Ja. Venstre 5 lang. 100 højre 3. Til venstre 3. Til højre 3. 100 venstre 2. Venstre 2. 200. Top højre 4. Hold på. Top højre 4. Hold på. 300. Højre 5. Højre 5. 60. Højre 3. 100 top, højre 5 til venstre 4, lang. 80, venstre 2. Er vi med, Michael? Nej. Du må meget venstre 2. Ja, venstre 2 til højre 4. Ja, længere frem i hvert fald. Så har du og et eller andet lang højre 4 her. Over top. 2. Skal... Skidt der. Jeg vil gerne... Ja. Ved et eller andet hus her. Ja, 80. Højre 5. Nej. Venstre 3. Til højre 4. Over top. Nu kommer vi ned til en højre 2. Find en højre 2. Eller højre 1. Højre 1 er det. Ja. 80. Højre 3 lukker. Glat. Og der ligger en derude der. 60. Højre 4 til venstre 5 over top. 80. Top venstre 4 lang. 200. Højre 5 ned til venstre 5 straps. 60 højre 2. Ja. Om lidt. Ja, 100. Højre 4. Venstre 3. 80. Top plus. Højre 5. 100. Højre 4. 80 højre 4. I højre 3. Og højre 2. Ja. Kom nu, Britt. Højre 2. Venstre 2. Undskyld, venstre 2. Ja, så 100 højre 4. 100 højre 4 og højre 3 til venstre 3. Lukker til højre 4 over top. 80. Højre 4 over top, ja. 80 venstre 2 ved skov. 80 top 4. 80 top venstre 4 lang. Nej, var det svært at vende sig til. Jeg skal bruge kobling. 200. Ja. Højre 5 til top plus. 80 venstre 5. 80 højre 3 plus. 100 top højre 5. 80 venstre 4 til højre 5. Så kommer der lang. 80 højre 4 til venstre 5 over top. Ja, den er her. Venstre 5 over top, ja. Til højre 3 over top plus, og den kan være glat. Så har vi 80 venstre 3 lang. 80 venstre 5 til højre 5. Og 200 venstre 5 til højre 4 til venstre 3. Venstre 5 til højre. Højre 4, venstre 3. 60, højre 4 lang. 100, højre 4 til venstre 4 over mig. 80, venstre 5 lang. 100, venstre 3 i højre 1 om 3. 40, højre 4 lang til venstre 5 til højre 5. Og broen 200, venstre 3 ved huset. Ja, det her. Ja, 60, højre 5 over top. Ja. 80, højre 3. 200, top venstre 5. 200, top venstre 5. 80, venstre 4, lang over top. 200, højre 2 plus, Hvidgård. Højre 2 plus, Hvidgård. Og langt. Og 80, venstre 4. 200, venstre 5, ned. 200, venstre 5, ned.
var anderledes. Ja, det var det. Den siger jo ikke noget, mand. Ja. 80 venstre 5 over top. 80 venstre 5. 100 højre 5 til højre 4 lukker. 40 venstre 3. 60 top til venstre 4. Ja. Til højre 3 lukker. Lidt hurtigere. 80 venstre 2. 80 venstre 2. Og 300 og venstre 5. 300 og venstre 5. Så går vi 80 højre 5 til højre 4. 60 top højre 3. Højre 5 til højre 4. 60 top højre 3. Øj! Det var den her, det vidste man. Ja, det var pis. 300. Venstre 5. Vidste det, mand. Jeg vidste det. Hvorfor lige den der, mand? Venstre 5 lang. Kom som en overraskelse. 100. Venstre 5 lang. Og så har vi 100 venstre 2. 60 venstre 4 plus 100 højre 3 og 100 venstre 4 lang. Venstre 4 lang. Så er vi 80 højre 5 over top plus lang. Og den er lang, så er det 80 højre 5 top. Højre 5 top. 60 venstre 5 og 60 højre 1. Jeg kommer hurtigere. 100 venstre 5. Venstre 5 til højre 4. Til venstre 5. Til højre 5. Til venstre 4 igen. Og den sidste højre 5. Højre 5. Så har vi 80 højre 4. 80 højre 5 til venstre 4. Venstre 4, ja, 100 venstre 4 til højre 4. Til højre 80 højre 5 over vej. 80 højre 5 over vej. 80 top venstre 5. 60 højre 1 til venstre 3 lang. 60 højre 3 lang. 80 venstre 5. 80 top plus. Og er du med? Venstre 5, ja. Ja. 80 top plus. Ja. 100 højre 4. 100 top til venstre 2. 60 venstre 5 lang. 80 top plus til højre 5. Højre 5. Så har vi 300 top højre 5. 300 top. Højre 5. Så har vi 80. Har vi en lang. Højre 5 til venstre 4 lang. Til højre 4 lang. 40 til venstre 2. Venstre 2. 100 højre 4. 80 venstre 5 til højre 5. 60 venstre 2 til højre 3 over top. Højre 5, 2 over top. Ja, højre 3 over top. Så hedder kom den bare. 80 venstre 5. Ja. 200 venstre 4 til højre 5. Så 80 højre 3. 60 højre 3 til venstre 5. Og 60 højre 2 efter. Den tror jeg godt blive hurtigere. 80 venstre 5. 80 venstre 5 over top. Ja. 100 højre 3 over top plus. Højre 3 over top plus. 200 højre 3 minus lang til venstre 5. Højre 3 lang til venstre 5. 80 venstre 3 minus. 80
plus. Top plus. Ja. Så har vi 80 højre 2 på omgangsrunde. Så har vi 80 højre 5 til venstre 5 til højre 5. Ja. Og 100 top højre 4 over top til venstre 4 lang. 100 højre 4. 100 højre 80 ja. Og 80 venstre 2. Så er vi 100 højre 5 ned. Højre 5 ned til venstre 5 over top. 80 venstre 2 over top. 80 højre 3 lang minus. Kom bare, ja. 200 venstre 4. Jeg tror ikke, jeg er det. Højre. Jeg er ikke det nu. 200 venstre 4, det må jeg her, ikke? Ja. Så er vi 60 højre 2. Og så er vi ved omgang. Venstre 5 over top. 80 venstre 5. Så 100 højre 5 til højre 4 lang lukker. Er vi med? Højre venstre 3. Det var venstre 3. 60 top til venstre 4 til højre 3 lukker. Så har vi 80 venstre 2. Og her. 300 venstre 5. Skal vi altså lige huske den der deroppe, ikke? På store vej. Ja, og den kommer efter det her. Ja. Vi har 80, altså du havde ventet 80 højre 5 til højre 4. 60 top højre 3. Her, ja. Ude på den store der. Ja. Yes. 300 venstre 5 lang. 100 venstre 2. Venstre 2. Så har du 60 venstre 4 plus. Ja. Så har du 100 til højre 3. Og 100 til venstre 4 lang. 80 højre 5 over top plus lang. Så er vi 80 højre 5 top. 60 venstre 5 og 60 højre 1. 100. Jeg ved ikke godt, det der gearkasseværk der. Venstre 5 til højre 4. Venstre 5 til højre 5. Venstre 4 til højre 5. Så har vi 80 højre 4. Og 80 højre 5 til venstre 4. Så har vi 100 venstre 4 til højre 4. Venstre 4. Så højre 4. 80 højre 5 over vej. Så har vi 80 top venstre 5. Og 60 højre 1 til venstre 3. Venstre 3 lang. 60 højre 3 lang. 80 venstre 5. 80 top plus. 100 højre 4. 100 top til venstre 2. 60 venstre 5 lang. 80 top plus højre 5. Top plus højre 5. Så har vi 300 top højre 5. 300 top højre 5, ja. Så har vi en lang igen. 80 højre 5 til venstre 4 lang. Til højre 4 lang. Og 40 venstre 2. Skal jeg lige igen, ja. Venstre 2. 100 og højre 4. Højre 4. Og 80 venstre 5 til højre 5. 60 venstre 2 til højre 3. 80 venstre 5.
Ja. 200 venstre 4 til højre 5. 80 højre 3. Så har vi 60 højre 3 til venstre 5. Og højre 2. 60 højre. Den kommer lidt for sent, den højre 2 der. Ja. 80 venstre 5. 80 venstre 5 over top. 100 højre 3 over top plus. Højre 3. 200 højre 3 minus. Lang til venstre 5. Til venstre 5. 80 venstre 3. Venstre 3 minus. 80 top plus. Og så har vi... Skal vi måle? 80, ja vi skal. 80. Hvad hed den? Den hed venstre 2, og vi går i mål, der 100 meter. Ja. Ja tak. Højre 3 til venstre 4. 200 top plus. Hold på. Top plus, hold på. Så har vi 100 højre 5. 100 venstre 5. 100 top plus. Hold på. Efter her. 100 venstre 3. 100 venstre 2. 80 højre 3. 80 venstre 4. 80 højre 3. Nej, undskyld, højre 4 til venstre 5. Venstre 5. 100 højre 3 til venstre 4 til højre 3 og bang. 100 højre 4 over top plus. 80 venstre 5 til højre 5 til top plus i højre 5. Kom så. 80 højre 5 lang. 80 venstre 4. 80 top plus venstre 4. Venstre 4. 80 venstre 3 højre 5 over top plus. Ja, kom. 80 højre 5 lukker. 60 top plus. 60 venstre 4 til højre 4. 200 top plus til venstre 5. 80 ned til venstre 4 lang. 80 top plus højre, her, top plus ved 3. 100. Så går vi over. Kom nu. Ved 3. Ned. Det er den, der hed ned. Det er sgu lang tid siden. Ja, vi skal over en bane. Top plus. Det var her. Det her. Ja, 100 og bane. Så har vi 200 ned til højre 5. 200 ned til en højre 5, ja. Ja. Så kommer der noget venstre. 60 venstre 3 lang. 80 højre 3 over top. Højre 3 over top. 80 højre 4. 80 højre 2 plus. 80 højre 2. Hvornår kommer den? Den kommer her først. Du er alt for hurtigt. 40 venstre 5. Så har vi en lang. 80 højre 5 lang. Til venstre 5 over top. Til højre 5. 60 venstre 2. Så har vi 200 top højre 5 i venstre 5. 200 top højre 5 i venstre 5. 100 højre 3 lang. 200 venstre 3. 200 venstre 3. Så har vi 60 højre 5 over top plus. Hold på, har du bedt. Så har vi 200 til højre 5 ned i venstre 5 i højre 3. Det var her, ikke? Ja. 60 venstre 5. Så har vi 80 venstre 4, kan være glat. Skal komme lidt hurtigere. 100 venstre 5 over top til højre 4. Det må være den her. Og vi går i mål. 5 over top her. Så
så har vi ikke mere. Den var lidt tricky, synes jeg.